fedt der. Rød hold her. Spil starter om 3. Det er rigtig spæk op nu. 2, 1. Go! Må jeg svende? Kom så, vi skal lige have teambilledet herude hurtigt. Kom. Nej, jeg har ikke tid til. Hold. Og der. Kom. Det er grøn! Det røg lige frem! Det er så dumt. Det er så dumt. Jeg var ikke ramt noget, mand! Satan, det var tæt på. Kan I se nogen? Hold da kæft, den er skyder på mig. Ramt. Jeg sagde ind i hullet. Jimmy. Lige bag porten, ja. Ja, det ligger bag de tønder, der ligger to. Jeg ser også en lige til venstre, eller lige til højre for tønderen. Jeg kan ikke se ham. Der. Jeg skal heller ikke ramme ham. Fik ham? Nå. Der sidder stadigvæk en dernede. Der kommer en mere derovre. Der kommer en. Der er lige over bag tønder. Der kommer to. Lige der. Der er to ved tønderne. Tror du, jeg kan komme frem til grænseposten? De kommer over bag grænseposten. Tror du, jeg kan komme derned på grænseposten? Nej, jo. Alex? Alex? Kan du dække mig, så løber jeg ned til grænseposten? Så kommer vi to den vej, hva'? Hvad? To den vej. Jeg tænker, det er for farligt. Men det er godt trække længere igennem. Her skal jeg dække over en fortæller. Hvis du dækker mig, så løber jeg derned. Okay? Højre! Ja, den ligger lige her. Den ligger lige der. Ja. Jeg har ramt over skolen. Jeg sad ind over i hullet på et tidspunkt. Holy fuck, det skulle du se det der, mand. Hvad så? Jeg sprang sådan her over på den anden side, så fik jeg en på et skud. Rune! Jeg ligger lige den her. Ramt! Hvad for noget? Jeg tror, jeg skal prøve at komme frem, fordi vi har hele det område derovre.
Der kommer en midt i nu. Ja, okay. Hvis vi kommer frem til træet. Der kommer en midt på inde ved grænsen. Vi kan godt få en op til træet. Vi har en, der kan holde højre side, jeg kan holde venstre side. Jeg sidder også rimelig udsat. Ja. Fuck, jeg håber, han går derind. Hvor langt er han op? Sæt nok. Sæt den bare. En højre side. Det er ikke op, den sidder her. Nej, det ved jeg godt. Kom her. Det er roligt. Vi rykker op på venstre. Fire. Vi rykker helt frem. Kontakt venstre! Vi skal deroppe af. Det er med, hvor ham den anden han sidder henne, fordi så kunne jeg faktisk godt rykke frem og se ham. Han trækker sig. Han kører fremad, han kører fremad. Ryk. Ryk. Han er helt op, der kommer to. Ja. 3, 2, 1, nu! Han sidder lige her. Ja. Han er ramt! Sorry! Jeg skal ham også bare nogle bønner. Jeg tror ikke, du kan mærke det. Jeg lader altså ikke. Godt lavet. Fik du ham? Ja, bare et tilfældigt skud. Nice. Jeg løber over i grænsen. Simon? Dæk mig! Husk at sige ram, når du ram. Jeg har lige været grave med lyden, eller med pladshatteren. Så ind i dæmningen. Vi får en dækning. Sådan. Sorry! Har vi det ekstra mat? Er der en af jer, der har det ekstra mat? En trækker sig væk fra os. Er der en, der har det ekstra mat? Skal jeg prøve at se, om jeg kommer op? Nej, jeg har ikke. Skal jeg prøve at se, om jeg kommer op til tønden? Ja. Jeg tror godt, jeg kan jeg tager. Den der. Ja. Han er ramt!
Der er en mere et sted. Kom der sidder to. En der, en der. Der kommer en mere. Han lige respawn. Rykker fremad. Er du død? Ja? Jeg er ikke mere strøm. Ja. Hold kæft, mand. Jeg skød ind i træet, du skød ind i træet. Helvede, mand. Det var kæmpe. Lige over. Der er ikke flere batterier med, eller hvad? Jo. Jeg vidste, der var et af dem, der var afladt. Jeg vidste bare ikke hvilket.